Jeg hedder Emil. Hej, jeg hedder Mathias. Og vi vil fortælle, hvad udstyr vi bruger til at windsurfe med. Vi har til riggen, altså hvad vi styrer med, har vi selvfølgelig sejlet her. Så for vinden i. Masser, som holder sejlet. Og en bom her, som vi kan holde i, når vi sejler. Og forlænger her til at klikke på bordet. Ja, til at sætte til bordet og masten. Og lege bord. Ja, og her er fødselsdagen, vi kan. Og så har vi også noget udstyr her, så vi kan holde varmen, for eksempel en båddragt her, som kan holde på vejens vind og så varme det op, når man er faldet i. Og en redningsvest, så du falder i. Så hvis du falder i, så bliver du automatisk, så ryger du opad. Og trafet, den her. Hvor vi kan stå og så holde sig med kroppen. Det har vi her. Det hvor vi holder i, så er det til at kunne flise i hernede. Det er ikke lige til at gøre her, men